Hjemme hos Erik og Else i en villa i provinsen. Nå, kylling. Vil du godt høre en historie om dengang, du var en lille kylling? Ha! Din dumme kylling! Du forstår ikke en skid af det hele, hva'? Skub den åndssvage kylling, Bamse. Rigtig, Bamse. Det er dig, der bestemmer. Skal du bare høre? Du er den bedste, Bamse. Jeg elsker dig kraftedeme, din dumme lille bjørn. Erik, For ikke så længe så søde Erik. Hvorfor svarer du ikke, når jeg kalder? Lad være med at gå ind foran fjernsynet. For helvede, Else. Flyt dig! Sidder du og siger børnetimen, Erik? Ja, det er sgu snart det eneste, der er værd at se på. Ja, jeg vil gerne lige tale med dig, Erik. Ikke nu, Else. Gå væk! Gå væk, siger jeg! Ja, okay, så går jeg lige ud og laver en kop dejlig te. Skal du have en kop med, Erik? Nej, for helvede! Jeg får dårlig mave af al din åndssvage te. Du kan åbne en flaske vin, kan du? Jeg kommer igen lige om lidt, Erik. Bamse! Bamse! Så du Elses ben, du? De skulle lige så tynde og syge at se på, som kyllings. Nu laver jeg en dejlig kande te, Erik. Med friske kamilleblad i. Og det er nogen, jeg har fået af Tulle. Det skulle være så godt for maven, Erik. Bamse! Bamse! Jeg skal sige noget til dig. Slå kyllingen ihjel, Bamse! Slå den ihjel! Slå den ihjel! Så, lille Erik. Så kommer Else mor med dejlig te. Nej, jeg skal sgu ikke have noget te. Må jeg sætte mig ned hos dig? Ja, hvis dine lange, grimme kyllingeben og din underligt fede røv kan være her. Så, Erik. Jeg har da ikke kyllingeben. Går du så? Nej, vel har jeg ej, Erik. Se, Bamse! Se Elses tynde stænger. De er lige så røde og mærkelige som kyllings. Vi står dem kraftedeme ihjel. Ikke også, Bamse? Altså, Erik, sidder du og taler med fjernsynet? Hvad er det for noget med dig, Erik? Giv mig noget vin, Else. Nej, Erik. Nu skal der skæres lidt ned på alt det rødvin. Hvad for noget? Ja, og du er også begyndt at se så underligt misfarvet ud i ansigtet. Du ser altså ikke rask ud, Erik. Står du og sviner mig til? Erik, det er for din egen Tror du, jeg finder mig i hvad som helst? Nej, søde Erik. Det er jo kun fordi, jeg holder så vældig meget af dig. Hold din kæft, Else. Søde Erik. Hvorfor har du altid været så stædig? Jeg går i seng. Jamen, Erik. Godnat. Jamen, så godnat, Erik. Og sov godt.